velkommen tilbage til min kanal. Jeg har i denne her video, som I nok kan se ud fra titlen nedenfor, tænkt mig at gennemgå mine favoritter fra 2014. Det vil sige de produkter, som jeg har elsket og gået tilbage til utallige gange hele vejen igennem 2014. De har sandsynligvis også været nævnt i adskillige favoritvideoer, eller har været brugt i en del tutorials, eller jeg er klar med mig videoer. Hvad ved jeg? Jeg har tænkt mig at dele det op i forskellige kategorier, så vi har altså basen først, altså det til ansigtet, så har vi øjne, og så har vi læber. Hvis I gerne vil se en for hudpleje, hårpleje og kropspleje også, så lad mig lige vide det, fordi så kan jeg godt lave sådan en, hvis det er, I gerne vil se den. Det bliver bare filmet på et andet tidspunkt. I dag, der har jeg bare tænkt mig at gennemgå make-up'en sammen med jer. Og det, der kommer til at ske, det er, at jeg kommer til at løbe ret hurtigt hen over dem alle sammen, fordi jeg har utrolig mange produkter, jeg gerne vil snakke om. Der er rigtig mange ting. Og jeg kommer ikke til at gå i dybden med særlig meget af det. Ellers så bliver den her video en halv time lang, og det er der ingen, der gider at sidde og se på. Så jeg skal nok prøve at gøre det så hurtigt, som jeg overhovedet kan. Det første, vi går i gang med, det er altså basekategorien. Altså foundation, concealer, puder, all that jazz. Og vi starter med det, man starter med. Og jeg ville gerne have haft en primer-favorit, men jeg bruger ikke primer som sådan. Den, som jeg godt kan lide at bruge som primer, har jeg ikke brugt i særlig lang tid. Føler jeg i hvert fald ikke nok til, at det kan være en favorit for hele 2014. Så jeg har ikke nogen favorit i primer-kategorien. Til foundation, der har jeg to styks, og det er begge to High Street Foundations. Det vil sige, at de alle sammen derude godt, eller i hvert fald gerne på et eller andet tidspunkt, kunne få penge til at købe dem, uden at skulle punge alt for meget ud. Den ene og den første, og den jeg bedst kan lide, det er Bourjois Healthy Mix Serum Foundation. Det her, det er en gelé foundation med en let dækkeevne, kan til nøds bygges op til en let til medium dækkeevne. Jeg kan godt lide den her. 1. Fordi at den er lys nok til mig. 2. Den oxiderer ikke på mig. 3. Den udjævner min hudtone rigtig, rigtig fint, uden at få det til at se ud, som om at jeg er forkædet. Jeg ser ikke dukkeagtig ud. Og derudover, så kan man stadig godt se nogle urenheder igennem. Man kan godt se noget ujævn hudtone. Og det synes jeg personligt selv har sin charme til sig, fordi så ser det meget mere naturligt ud. Så det ligner bare, at jeg har pæn hud på flaske nærmest. Jeg har min i farven 51, eller vaniljeklære, som det hedder, og køber min på ASOS. Den kommer med en pumpe, og det er jeg kæmpestor fan af. Så en foundation-favorit for i år, det er i hvert fald den her. Jeg har næsten brugt det hele op, og jeg vil rigtig gerne snart have en ny en igen, fordi det er en foundation, som jeg stoler på. Nummer 2, det var også den, jeg snakkede om i mine december-favoritter, og det er Wet n Wild's Cover All. Det her, det er en lyserød tonet foundation i en klemmetube, så man skulle ikke umiddelbart tro, at det var noget, som jeg gad at spille min tid på. Men konsistensen af den her, den er rimelig tyk, gelé-agtig, rimelig ret cremet. Den er nem at tone ind i huden, det ligner hud. Jeg har den på i dag, og den er udjævnet min hudtone rigtig flot. Jeg har lidt problemer med urenheder, eller udslæt, eller hvad man kan kalde det, hernede. Det dækker den her super, super fint. Den udjævner min hudtone rigtig godt, og fordi den er lyserødstone, så lysner den min hud på en helt anden måde, end en gultonet foundation gør. Jeg kan godt udligne det med den rigtige puder og lidt bronzer, hvis det er det, jeg har lyst til. Den her foundation, den giver mig ikke urenheder. Jeg slår ikke ud af den. Den oxiderer heller ikke på mig, ligesom jeg bøvler med mange andre foundations gør. Så det her, det er også en rigtig varm anbefaling herfra, og også en klar favorit, som jeg er gået tilbage til utrolig mange gange her igennem 2014. Og forresten, så kan den købes på makeuponline.dk, og jeg bruger til reference farven Fair. Til concealer, der har jeg en, som jeg ikke har på mig. Det er ikke Rimmel London's Wake Me Up Concealer. Jeg er glad for den, men det er ikke min favorit. Min favorit, det er L'Oreal's Le Touche Magic Concealer, den der børste concealer, highlighter pen, som jeg har brugt i en del tutorials hen over 2014. Jeg er tosset med den. Pigmenteringen er absurd høj, den er nem at tone ind i huden, den oxiderer ikke. Det gør Wake Me Up for Rimmel på mig, og det kan jeg ikke lide. Man skal ikke bruge særlig meget produkt, så den holder super lang tid, og det er fordi pigmenteringen er så høj i den. Den sætter sig ikke i sjove, mærkelige, fine linjer rundt omkring i ansigtet, og den holder rigtig, rigtig godt i løbet af dagen også. Så det er i hvert fald en concealer, som jeg varmt kan anbefale jer alle sammen, og det er en, som jeg har været smadret glad for og bruge igennem 2014, og jeg skal virkelig have den fundet igen, fordi jeg har den, og den er næsten ny. Til puder kommer det nok ikke som noget chok for nogen af jer, at jeg skal til at snakke om Gosh's BB Powder. Gosh's BB Powder er en let puder. Det er en presset puder, den er ret porøs presset. Det er ikke fordi, at den er særlig hårdt presset, som Hourglass Ambient Lighting Powders er. Jeg har min i farven 02 Sand, og den har ikke umiddelbart dækkeevne i sig overhovedet. Det den gør, den fixerer bare din foundation, sådan, så den ikke bevæger sig og flytter sig rundt i løbet af dagen. Den har en let matterende effekt, men der er stadigvæk noget glød tilbage i huden, så du ser ikke flad ud, du ser ikke død ud. Og den fremhæver heller ikke dine porer og fine linjer på nogen som helst måde, som du ikke vil have dem.
Så det her, det er en puder, som jeg varmt kan anbefale. Det her, det er nummer 2, som jeg har ramt bunden på, og jeg bruger den også som base til mine øjenskygger. Så går vi til bronzer-kategorien, og jeg er typen, der elsker lidt kontur, jeg er typen, der elsker lidt bronzer og sidder og lege med det, men det er ret svært, fordi jeg er så bleg. Og det er også ret svært at finde i med en rigtig undertone, og det har jeg ikke fundet endnu, føler jeg. En bronzer, som jeg til gengæld er super, super glad for, og som jeg vender tilbage til gang på gang, fordi jeg ved, at tonen passer til mig. Og den blender fint, den holder godt, den er ikke for glimmeragtig, den er ikke for mat, den er ikke for shimmery, den er ikke for orange. Det er denne her, og den er fra NYC. Jeg har købt min på Fragrance Direct, og denne her, den er i farven Montauk Bronze, og den ser således ud, just in case, der var nogen, der ikke vidste det. Jeg swirler bare hele lortet sammen, og så kommer jeg det på ydersiden af mit ansigt i det her tretal her. Altså rammer tændingerne ned af kindbenene, og så ned her. Jeg skal se, om jeg kan fange et swatch her. En swatch er ikke særlig godt med hænderne, men det er den lille sag, der sidder her. Jeg ved ikke, om I kan få en fornemmelse af det. Til blushes, der har jeg 2. Og jeg har en del blushes, og jeg har også mange dyre blushes. Men dem, som jeg bedst kan lide, er faktisk, sjovt nok, de billige blushes, som jeg ejer. Og den ene af dem, det er en, jeg har set mig bruge i en del tutorials. Og jeg brugte den rigtig meget hen over sommeren også. Og det her, det er MUA's, altså Makeup Academy's blush, som hedder Lolly. Og det her, det er en rigtig nydelig, ferskenfarvet blush med guldshimmer i. Jeg skal se, om jeg kan få et swatch op på min blog sammen med en anmeldelse. Og så kan det være, at I lige kan få lidt bedre indblik i, hvordan den ser ud. Fordi at den swatcher ikke særlig godt med fingrene. Det er noget, der helst skal påføres med en børste for at få det optimale resultat. Det er den, jeg har på i dag under en highlighter, som jeg kommer til lige om lidt. Og jeg elsker den. Det er en super flot sommerlig farve. Dejlig varm i undertonen. Jeg er super glad for den, både om sommeren og om vinteren. Absolut ingen tvivl om det. Som det sidste og major pluspoint for den, den koster 1 pund. Det vil sige lige under 10 danske kroner. Som den næste blush, fordi her der snyder jeg også og har 2. Det er Sleek's blush i farven Pomegranate. Jeg har en anmeldelse op af den her på mit blog. På min blog, så I vil godt kunne se et swatch af den og min anmeldelse. Og høre mine tanker mere in depth omkring den her. Det her, det er en varm blush. Den ser kold ud nede i panden, men når du swatcher den og toner den ud, så er det meget tydeligt at se, at det er en kølig blush, men med et guld skær til sig, så den bliver mere varm på kinderne, og det synes jeg personligt er smadret flot. Det her, det er sådan en blush, der får det til at ligne, at du har været ude i kulden, og du lige er kommet ind, og blodet det bare strømmer ud til dine kinder, og du ser sund og rask og glødende ud, og den er bare så flot. Den er absurd pigmenteret, den er nem at tone ud, men man skal stadigvæk være forsigtig, fordi ellers så får man altså for meget på. Til highlighter har jeg 2 styks, og den ene og den første, jeg kommer til at snakke om nu, det kommer i hvert fald ikke som nogen overraskelse for nogen af jer, det burde det i hvert fald ikke, men det er MAC's Lightscapade. Jeg har brugt den her så meget, og I er sikkert trætte af at høre mig snakke om den. Jeg har en anmeldelse op på den af min blog, hvor jeg går lidt mere i dybden med blandt andet konsistensen og farverne i den, og hvordan den er malet, altså hvor tung glitteret er i den, og den er bare amazing. Altså okay, I kan ikke se en highlighter herfra. Den er så flot, og jeg ved godt, den er rimelig dyr, men du får så meget produkt i den. Jeg mener, du får 10 gram. 10 gram highlighter er virkelig, virkelig meget, og det her, det er et bagprodukt, så det vil sige, den, okay, min har engang haft en bue op, men jeg har altså slidt den ned. Nummer 2, som nok heller ikke kommer som nogen overraskelse, det er Makeup Academy's highlighter i farven Iridescent Gold. Den er fra deres Undress Your Skin linje, og der er 2 farver i deres highlighter spektrum af den linje. Der er en pink, og der er en guld. Jeg er gået med den guld, fordi jeg elsker guld. Og jeg har også en anmeldelse op af den her på min blog, hvor jeg går mere i dybden med undertonen og basefarven, konsistensen, hvordan den blender og holder i løbet af dagen. Så det vil jeg lige linke til dernede, så kan I tjekke alt det her ud, fordi at ellers så kommer jeg til at sidde her i evigheder. Det er den herover. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, at der er et super gyldent wet shine herover. Den er så flot. Jeg elsker den. Og den koster 3 pund, så det vil sige lige under 30 kroner. Og det er altså bare ikke at sige til, og du får 7,5 gram. Så det er også rigtig, rigtig, rigtig meget produkt. Og det er ikke at sige til. Hvis du overvejer en highlighter og er på et budget, eller bare elsker highlighter generelt, så prøv at kigge på den her. Jeg er garanteret for, at du vil ikke fortryde det. Så er næste kategori øjenkategorien, og det er jo selvfølgelig rigtig, rigtig spændende, fordi det her, vi får lov til at slå os løs med farver, konsistenser og glimmer og mat og shimmer, metallisk, og vi kan bare få lov til at gå fuldstændig bananas. Og det gør jeg også, og det ved jeg alle sammen, og det kan I også godt se på mig lige nu. Hvis jeg starter med det, man starter med, når man lægger øjenmakeup, og det er en
primer. Og for mig, der har min yndlings i lang tid været, og vil nok altid være, Elf's Essential Primer. Min har tabt låget, men det ændrer ikke på, at produktet ned i stadigvæk er super, super godt. Det her, det er en meget silikonebaseret primer, som holder rigtig godt på mine øjenskygger. Jeg har fedtet øjenlåg, og langt hen ad vejen, så holder den på stort set alle mine øjenskygger. Der er nogle øjenskygger, der ikke holder helt så godt på mig, men hvis det er tilfældet, så bruger jeg den her først, og bagefter Max Paint Pot, og så holder det. Så der er ikke noget problem der. Jeg kan godt lide den i pearl og champagne. Jeg synes faktisk generelt, det her det er en skidegod primer, og den gør også, at øjenskyggerne holder længere, men farverne står også mere frem, og derudover så er de også nemmere tone ud, synes jeg personligt. Så primer er i hvert fald noget, jeg vil anbefale alle generelt, men i løbet af det her år, der har jeg været allermest til Elf's Essential Oilet Primer i farven Sheer. Så kommer vi til almindelige øjenskygger, og jeg har kategorierne både cremeøjenskygger, jeg har single øjenskygger, og så har jeg paletter. Og til cremeøjenskygger, der kommer det nok ikke som nogen overraskelse, at jeg vil snakke om Maybelline Color Tattoos. Jeg elsker det skidt her. Altså, de holder på mig lige meget, hvad jeg gør, og jeg har så mange forskellige. Jeg har Pink Gold, som jeg har brugt utrolig meget. Så har jeg Permanent Taupe, som er en farve, jeg godt kan bruge i mine øjenbryn også. Så har jeg Metallic Pomegranate, som jeg købte i London. Så har jeg farven Chocolate Suede, som er super, super smuk. Så har jeg farven On & On Bronze, som vi alle sammen kender, og som er rigtig, rigtig, rigtig flot, og en rigtig flot universel farve til rigtig mange øjenfarver og hudtoner. Og så har vi farven 24 Karat Gold, som er en chunky guldøjenskygge, som jeg ikke umiddelbart bryder mig så meget om. Lige præcis den her kan jeg lide. You get the jazz. Det her Maybelline Color Tattoos, de vinder. I år, de vinder på alle fronter på cremeøjenskyggerne. De er fantastiske. Det er de virkelig. Jeg har en fra By Terry, som jeg virkelig elsker, men jeg har kun en, og det er ikke nok for mig til at vurdere, hvor godt det er som et generelt produkt. Så Maybelline Color Tattoos, de tager al æren i år, og køb dem. Og det er budgetvenligt. For pokker, hvad koster de lige under 60 kroner for en lille bitte potte, som holder for evigt nærmest? Det er ikke at sige nej til. Til single-øjenskygger, der var jeg lidt på bar bund. Jeg var ikke helt sikker på, hvad jeg skulle gøre, fordi jeg bruger ikke single-øjenskygger særlig meget. Jeg plejer bare at gå efter mine paletter, og så laver jeg et look alt efter, hvad der er i den palette. Men jeg har selvfølgelig også single-øjenskygger, og dem jeg vælger at gå med, det er igen produkter fra Makeup Academy, altså MUA, som jeg har snakket om flere gange. Og det her, det er single-øjenskygger. Jeg har kun to farver, og det er to farver, som jeg elsker. Der er farven Shade 16, altså farve nummer 16. Det er en mat øjenskygge, og den er lyserød. Den her, den fungerer super godt som base, hvis du er til sådan noget oven på din primer, inden du går videre. Den fungerer også rigtig godt til at være et highlight under dit brynsben, hvis det er sådan noget, man er til i lyserød farver. Super flot og rigtig dejlig blød, cremet øjenskygge, som holder på mig i hvert fald. Og nummer to, det er den her, som er i farven Shade 12, og det er en øjenskygge med et pearl finish, det vil sige, den er ikke mat. Det her, det er også en øjenskygge, jeg har et anmeldelse af på min blog. Og nu sidder jeg sådan her, fordi at jeg vil have, at I skal opfange, at det er en duochrome. Og det vil sige, at der er to slags metalliske farver, som er i det finish her. Der er blå, og der er brun. Og det er virkelig, virkelig flot. Jeg synes, den her øjenskygge går super godt sammen med sort læbestift. Du kan bruge den her til at lave et helt look. Den er super nem at bygge op og tone ud, og konsistensen er dejlig, og jeg elsker den, og den er fantastisk. Det minder mig også om den fra Wet n Wild's Comfort Zone palette, men jeg kan stadigvæk bedre lide den her. Den er ikke så blød, så der kommer ikke så meget på din pensel, og det betyder også, at du slipper for mere fallout, og det kan jeg godt lide. Til min yndlingspalette igennem året, der snyder jeg. Og det gør jeg, fordi at det ikke er en palette, man kan købe færdig. Eller jo, det kan du godt, men det kræver ligesom, at du selv sørger for det. Og det er mine MAC-paletter. Jeg ved godt, at jeg har udtalt mig om på min blog, at jeg ikke er super meget fan af, hvor godt de holder på mig. Men det ændrer ikke på, at jeg synes selve konceptet med, at du bygger din egen palette, du får noget magnetisk, du kan flip dem ud, byt rundt, tag dem med, som du har lyst til. Du kan få paletter med 2 styks, 4 styks og 15 styks, altså pladser til 15 øjenskygger. Og derudover så er der øjenskygger i et hav af finishes, og deres farver har så meget dybde til sig. De er så unikke kontra, hvad jeg normalt ser i øjenskyggepaletter, at jeg er smaskforelsket i dem. Jeg har også fundet ud af, at hvis jeg bruger min Elf Primer, den her, sammen med min MAC Paint Pot, så holder de altså virkelig, virkelig meget bedre på mig. Og det er fordi, jeg har fedtet øjenlåg, og en MAC Paint Pot, den holder ikke fedtet tilbage. Så jeg skal have noget til at holde på min Paint Pot, og det gør primeren. Så det her
lige præcis det tip, det har fået mig til at elske mine macaronskygger igen. Og der er de flotteste farver her. Altså, jeg har Coppering og Amber Lights og... Fanden, den her, den er Star Violet, tror jeg. Det tror jeg, det er. Det er de tre, der er her, og de er... Så flotte! Jeg har gennemgange af mine Mac Quartz på min blog. Også inklusive swatches, hvis der er nogen, der gerne vil se det. Jeg har fyret en masse indlæg op her mellem jul og nytår. Så tjek det ud, hvis I gerne vil se dem lidt tættere på. Og det er så der nogle flotte øjenskygger. De er så flotte. Og det er også derfor, jeg vælger dem her som årets paletter, whatever. Fordi både konceptet og øjenskyggerne er super flotte. Og hvis man formår at bruge dem rigtigt, så er det også god kvalitet. Til eyeliner har jeg kategorien gel, og jeg har kategorien blyant. Og hvis jeg nu bare lige starter med blyant, fordi det er det, jeg sidder med i hånden. Der har jeg Gush Velvet Touch Eyeliner. Og det er simpelthen... Både fordi jeg synes, konsistensen af dem er fantastisk, holdbarheden er fantastisk, pigmenteringen er fantastisk, de er super, super bløde. Det er Velvet Touch, og de har, siden de har købt de første, der har de fornyet konsistensen, altså formuleringen af dem, så de er blevet mere holdbare, mere cremede og mere pigmenteret. Så jeg har ret mange, kan I godt se, fra samme linje. Jeg har både en Twist Up i azurblå, jeg har lilla og grøn og blå. Det er det, der går igen ved mig, vil jeg godt lov at sige. Det er virkelig det, der går igen. Og mine to yndlings af dem her, det er farverne. Farven nummer 18, I See You, og det er sådan en super flot blå med turkis shimmer og skær i sig. Det er den her, I kan godt se. Jamen, den er bare så flot. Og så har jeg farven, der hedder 019 Temptation. Så de her to, de kommer lige efter hinanden. Og Temptation er denne her dybe blå lilla, altså mørke blomme lilla, med, hvad hedder sådan noget, ultraviolet flex i sig. Den er så flot. Og jeg elsker dem her. Både til at lege lidt med farverne, til at lægge en blød kant henover øjet, whatever. Holdbarheden er fantastisk. Jeg elsker dem her. Rimmel London er også godt, men det her er bedre, efter min mening. Jeg skal have noget at drikke nu. Min hals tager livet af mig. Og til gel, der har jeg... L'Oreal's Gel Intensa Eyeliner. Den her, den er nummer farven 01 Pure Black. God. I har godt set mig bruge den fra Maybelline utallige gange, og jeg er også glad for den. Men jeg har købt den her for nylig, og jeg synes, at denne her er bedre. Nu har jeg haft i alt 4 forskellige gel eyeliners, og den her, den topper. Den er mere sort, den er mere cremet, den er mere holdbar på mig i hvert fald. Og især herude ved det ydre V, hvor jeg sådan tit får vand i øjnene. Den holder hele dagen, den begynder ikke at løbe alle mulige sjove steder. Jeg får ikke en kant heroppe over globelinjen. Den bliver, hvor den skal. Super nem at påføre. All in all, så er det bare en fantastisk eyeliner. Til mascara, der har jeg ikke nogen specifikt. Det er mere generelt et mærke, jeg gerne vil nævne, og det er Gush. Jeg er blevet så glad for Gush mascara. De minder rigtig meget om Max Factor's mascara, som jeg også er rigtig glad for. Men de her er bare lille bitte smule billigere. Og selvfølgelig, hvis du kan få nøjagtigt det samme til billigere penge, hvorfor så ikke gøre det? Altså, det er alt andet ville være fuldstændig latterligt. I kender alle sammen godt, hvad var den hed? Serious Volume, som jeg har brugt utrolig meget her på det sidste. Så er der Wonder Volume, som er den med det grønne låg, som jeg har brugt op nu. Den er der ikke mere i, den er tør. Så har jeg den her, hvad den hedder, Darling Lashes. Den er lidt tricky, man skal lige lære at bruge den, men den er rigtig god, når man skal have kunstige øjenvipper på. Og så er der denne her, som var med i min sidste favoritvideo, også det er Carbon Black. Jeg har haft den 2 gange i år, så det her det er nummer 2 tube, jeg er i gang med i løbet af 2014. Starten af 2015, who cares? Og det jeg vil frem til, det er bare, at Gush mascara, synes jeg, altså virkelig er noget godt stads. Så kommer vi til øjenbryn, og jeg overrasker ikke nogen her. Det gør jeg ikke. Vi har Max Charcoal Brown, som I alle sammen ved, jeg elsker. En god farve, der passer til mine øjenbryn. Holder hele dagen, tones nemt ud imellem hårene. Så havde vi også, hvor er den henne? Her. To brow gels, den ene er fra Benefit, og det er deres Gimme Brow, og det er en farvet brow gel. Min er i farven Light Medium, og den passer super godt til mig. Børsten er itty bitty mega tiny, altså den er virkelig lille, og det gør, at du har super meget præcision over, hvorhen du får mest produkt i, og hvordan du toner det ud, og hvor det bliver mørkest og lysest, og hvad har vi ikke alt. Det holder på mig hele dagen, selvom det ikke er vandfast, hvilket er super dejligt. Og nummer 3 inden for øjenbrynskategorien, som vi alle sammen ved, kender, elsker og ikke kan finde ud af at sige navnet på. Elf's Wet Gloss Lash and Brow Clear Mascara. Den med 2 ender. Den her er lidt varmel. Det her det er den nye ende, jeg skal til at i gang med. Og det er en klassiker, ikke? Den er billig, den koster 20 kroner, den holder din øjenbryn på plads. Den toner farven ud i din øjenbryn, og den sørger for, at alting bliver, hvor det skal hele dagen. Jeg har ikke oplevet, at de stinker. Nogen siger, at de stinker kattepis, men... Det synes jeg ikke, de gør. Så har jeg i
årets anledning også skabt en lille kategori til pensler. Og det er ikke, fordi jeg har tænkt mig at sidde og udnævne hver enkelt bedste øjenbrynspensel, øjenskyggepensel, blendingpensel eller udtoningspensel. Jeg har ikke tænkt mig at udnævne den bedste eyelinerbørste. Det gider jeg simpelthen slet ikke. Jeg vil generelt bare anbefale jer mærket Zoeva. I har alle sammen hørt mig snakke om dem. I har set mig bruge dem. I ved, jeg elsker dem. Og det er simpelthen, fordi de har en børste, der passer til, hvad end et formål, du nu vil ønske at finde en børste til. Udtoning, præcis, tjusket, let, tung, påførsel af øjenskygge, om det skal være intens, om det skal være blødt, om det skal være vådt, eller om det skal være tørt. De har til eyeliner i den ene og den anden og den tredje og den fjerde forstand. De har til øjenbryn, de har til læber, de har til alt. Så øjenpensler, der kigger I virkelig efter Zoeva, for de er virkelig, virkelig gode. De er budgetvenlige, du kan købe dem på en del hjemmesider efterhånden. Og det er virkelig, det er pengene værd. Det er det, de er pengene værd. Sidste kategori er læber, og det her det bliver en kort runde, fordi at jeg har ikke særlig mange favoritter, som jeg sådan bruger til læberne. Jeg har rigtig mange, jeg godt kan lide, og der er også mange, jeg vender tilbage til, men der er ikke nogen, hvor jeg tænker, wow, det her det er bare fantastisk, udover de to forskellige, som jeg skal til at vise jer nu. Den ene, den er mega dyr, og de to andre er billigere. Den dyre af dem, det er, som I nok kan gætte, Charlotte Tilbury's Matte Revolution Lipstick. Jeg har min i farven Bond Girl, og det her, det er en rigtig, rigtig fin Your Lips, but a little bit darker and a whole lot better. Og den er så flot. Det er sådan en støvet, mørk, brunlig rosa, og den er hammerflot. Konsistensen er super lækker. Det er en mat læbestift med et lille bitte shine til sig. Meget let. Den holder i evigheder. Den er nem at påføre. Den bløder ikke ud over din læbekant. Den bliver, hvor den skal. Det er en fantastisk læbestift. Den koster 240 kroner, så det er rimelig hæftigt for en læbestift. Men den er virkelig god. Den kan ikke købes på nettet og sendes til Danmark. Det mener jeg i hvert fald ikke. Du kan vist købe den på Selfridges hjemmeside, men fragten til Danmark koster altså 15 pund. Så det bliver på et tidspunkt, når du skal til England, specifikt i Selfridges, at du skal finde den her. Men den er hele rejsen værd, og alle penge, okay, måske ikke hele rejsen. Hvis du alligevel skal derover, så prøv lige at kigge, hvis du leder efter dem. De har mit hav af farver. Jeg kan ikke bare efter den her lidt 90'er-inspireret rosa nude brun ting. De to andre er samme kategori, samme mærke, samme linje. Det her, det er Revlon's Lip Butters. Jeg har to. Jeg har farven Tutti Frutti, som er en orange. Nu skal vi se, om jeg kan finde mere plads at swatche på her. Og så har jeg en anden farve, som er mere sådan, ja, brownie nude med et touch af rosa, og den hedder Pink Truffle. Og nu skal jeg lige se, om jeg kan få vist de her to. Det er dem her. Ui. Så Pink Truffle hernede, og Tutti Frutti, det er den her op. Det her, det er nogle læbepomade-agtige læbestifter. Det er læbepomader, vil jeg sige, med utrolig høj pigmentering. De efterlader en lille bitte stain på læberne, i hvert fald på mig, inden de forsvinder helt. Jeg synes, de er fantastiske til prisen. Jeg bøvler tit med tørre læber. De sætter sig ikke i dem. De river dem ikke med rundt, og der sidder ikke mærkelige pigmenter og laver sjove linjer nogle steder. Det gør der heller ikke med den fra Charlotte Tilbury's gasolinium. Den sidder heller ikke fast i de små tørre flager. Det her, det er nogen, som jeg godt kan lide at have med rundt i lommen eller i tasken, så jeg lige hurtigt kan smøre et eller andet på og se bare lidt mere fancy ud. Og jeg synes, at de er skønne. Hvis du nogensinde støder på Revlon Lip Butters og er nybegynder til det her med læbeprodukter og farver, og hvad kan du godt lide, og hvad kan du ikke lide, så prøv at kigge på dem her, fordi at de er ikke de allerdyreste i verden. De er rigtig nemme at arbejde med. De er dejlige, intense i pigmentering, men de kan sagtens tones ned til noget, som er lidt mere mildt, hvis det er det, man er til. Så det er i hvert fald noget for både nybegynder og for erfarne, som elsker at lege lidt med farverne. Helt klart noget, jeg er vild med. Og til lipgloss, der er jeg ikke lige den store lipglossbærer, det ved mange af jer nok godt. Men hvis jeg skulle vælge nogen af alle dem, jeg har, for jeg har faktisk en del taget betragtning af, at jeg ikke kan lide at gå med det, så er det Estée Lauder's Pure Color Glosses. Og jeg har dem i sådan nogle mini-størrelser, jeg fik med et sæt engang. Og jeg skal snart til at smide dem ud, fordi de er snart for gamle, og det gør mig virkelig ked af det. Men det her, det er nogle super dejlige glosses. De dufter skønt. Skal vi lige se, om jeg kan beskrive det for jer. Jeg kan ikke beskrive det for jer, men de dufter godt. Jamen, jeg kan ikke beskrive det, det ved jeg ikke. Lidt syntetisk, meget sødt, lidt vaniljeagtigt, og så med et snært af syntetisk frugt eller sådan noget. Det er virkelig sjovt. Farverne er super, super, super flotte. Der er forskellige finishes, så der er... der er sparkle, shimmer og shine. Sparkle, shimmer og shine, det er det, der er. Og jeg synes, de er super flotte. De topper rigtig godt på så mange forskellige læbestifter i så mange forskellige farver.
Pigmenteringen er ikke super duper intens, men de tilføjer lige et lille bitte touch af farve. Både til at toppe en læbe ser rigtig flot af, til at komme over dine egne nøgne læber. Hvad ved jeg? Jeg synes, de er super gode i hvert fald. De er rimelig klistret i konsistenten, så dit hår kommer til at sidde ret godt fast i dem, men til gengæld så bliver de også ret længe på læberne. De er utrolig plejende for læberne, det er åndssvagt. Jeg foretrækker dem her over læbepomade, så hvis jeg er rigtig sassy, så tager jeg dem her på i stedet for Nivea læbepomade. Og det virker bedre for mig at bruge dem her. Så det her, det er nogle lipglosses, som har rigtig mange gode egenskaber til sig. Jeg synes, de er super flotte, og hvis jeg endelig skal have lipgloss på, så er det dem her, jeg rækker ud efter. Jeg har ikke nogen lipliner favoritter for det her år, fordi at jeg er ikke typen, der gider at lege med lipliner. Det gider jeg simpelthen ikke. Så det er simpelthen bare noget, jeg har undladt fuldstændig at snakke om. What can you do? Man kan ikke please alle sammen. Det her, det var alt for mine årlige favoritter. Jeg tror ikke umiddelbart, at jeg har sprunget noget over. Hvis jeg har sprunget noget over, så vær venlig lige hurtigt at sige det til mig, fordi hvis jeg skal lave den der part 2 med hudpleje og krop og hår, så vil jeg rigtig gerne det, og så nævner jeg det lige der. Men ellers så er det alt for denne her video. Jeg håber, at I alle sammen har nydt at se med derude og blev glade for og inspireret af at se mine ordentlige favoritter for i år. Jeg håber, der var lidt indimellem, som I ikke lige havde regnet med, fordi der er ret meget, jeg bruger, som jeg ikke muligbart snakker om på kamera. Men det tror jeg bare, jeg vil holde det til at være det for den her video, fordi ellers så bliver den alt for lang. Så tusind tak, fordi I gad at kigge med. Husk at give mig et like, hvis I rigtig godt kunne lide den her video. Har I spørgsmål, kommentar eller kritik, så skriv det ned i kommentarerne, så skal jeg nok svare tilbage til jer. Alle produkterne nævnt i denne her video vil være listet nedenfor. Der vil også være links til størstedelen af det, i hvert fald til nogle af dem, som man skal købe online, hvis det endelig er, man gerne vil have dem. Så ja, tusind tak, fordi I gad at kigge med. Indtil vi ses igen, så må I alle sammen passe smadret godt på jer selv. Hej hej!